tror jeg faktisk, den gør. Det går galt, det går galt. Ej. Ej. Det gik galt. Det gik galt. Den rammer båden. Ej. Ej. Nej. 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 Nej, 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 nej. Så! Nej! Så for helvede! Ej, nej, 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 nej. Ja, ej, nej, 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 det er frygteligt. Ja, vi rækker 112. Så for satan da. Beredskabet. Så for helvede.